Hej alle sammen. Jeg vil gerne vise jer en fed måde, man kan personliggøre sit headset på. Det man gør, er, at man tager hamerperlerne og klipper den ene ende op. Sådan her. Og de kan godt være lidt drilske. Sådan der. Så den åbner sig. Når I har fået klippet en hel masse som dem her, så er det bare at begynde at sætte på headsettet. Man starter med at tage saksen ind og åbne den, så åbningen er i midten. Sådan der. Og så tager man sit headset. Jeg er allerede begyndt. Og sæt den ind i midten, hvor åbningen er, og træk saksen ned. Og sådan fortsætter du op til enden. Her efter en times tid er jeg blevet færdig med mine høretelefoner, og jeg synes, de er blevet rigtig fede. Jeg har ikke valgt at tage dem helt ud til dem, der skal i ørerne, fordi jeg godt kan lide, de sådan er lidt bøjelige i forhold til det her. Der er sådan lidt mere stivt i det. Jeg håber, I kunne bruge denne tutorial til noget, og vi ses så næste gang.